Jeg synes, det er fantastisk godt. Det er sådan en god luft her. Inde i København, det er simpelthen os og os. Heroppe er så frisk. Og jeg kan mærke, når jeg har været heroppe, jeg har det så godt. Danmark, du vågner med søer blå, midte som moderøjne. Alt hvad i dine arme lå, lader du solen skinne på. Ser hvor det hyggeligt glider, frem af forgangne tider. Lærker som knoppede æg i går, svinder i himlens rå. Jan Lysglimt, Benny han er fantastisk. Han finder på så meget, og vi har også dejlige ture ude omkring. Og det simpelthen, der sker noget hver eneste dag. Der er både om morgenen sang, og der er gymnastik, og selvom man ikke er så spændig mere, så har man alligevel godt af at røre musklerne. Så det er skønt, synes jeg. Man er ikke i tvivl i det øjeblik, at man bliver sat af uden for døren, at her er man velkommen. Og lige så tager man træder indenfor, jamen så er der noget. Der er det, som nogle gange siger, at der er en ånd. Hvad er det for noget? Jamen der er bare noget i luften her. Det er bare så godt. Man føler sig hjemme. Man kan ligefrem savne det, når man skal afsted. Nogle gange så glæder man sig til, at man skal hjem. Men her, jeg kunne da godt tænke på at blive en dag til. Det, der sker med de nye gæster, det er jo, at man straks fra første færd af går ind i et samspil mellem det sociale samvær, alle sine medgæster, den gode mad, de pragtfulde omgivelser, lyset, stemningen og alt det, der så øvrigt sker heroppe. Det kan det være så sang og musik og hvad det ellers kan være, som skaber både lidt glæde i sindet og ganske langsomt hen ad vejen, så får man noget mere appetit. Får man mere appetit, så får man mere energi, og så får man for det første en god oplevelse, og man føler sig tryg. Og så sker der det, at man faktisk genvinder sine kræfter igen, både fysisk og psykisk. Jeg kan jo også mærke den ro og den sjæl, der er i huset, hvilken betydning det har. Og det er jo også takket være personalet, som er her. De er med til at give den ro i huset og den glæde over for at se andre mennesker. Og der er jeg sikker på, at det er nøje udvalgt personale, at de skal kunne lide at have med mennesker at gøre. Og det mærker vi som gæster helt klart med det samme. Så man går og klapper væggene lidt og tænker, at det er rart, her skal jeg være. Og jeg håber ikke, tiden går alt for hurtigt. Og jeg befinder mig udmærket. For eksempel i formiddag har jeg taget bussen ind til Gilleleje og gået tur rundt derind. Bare jeg har min rollator, så går det fint. Jeg skrev lige til hende, hvor dejligt vi havde det, ikke? Ja. Og det er ikke rigtig hende, det her, men selv får lært hende det. Ja. Skal I ikke ned i byen i dag? Nej, ikke i dag. Ikke mere genbrug? Nej, ikke mere genbrug. Nej, ikke mere genbrug. Ikke mere i dag. Nej. Og vi skal også nyde stedet her, ikke? Jo, Ja, skal det. Det renderi, vel? Nej. Man ved da ikke, hvad vi kan finde på i eftermiddag. Nej, vi lover ikke Nej, noget. det kan da godt være. Ja. Det er da bare at komme ud og opleve noget, og nyde det gode vejr. Det er jo det, vi gør. Ja. Og så får man jo straks en helt anden udsigt. Så kan man se det hele på en gang. Og det er jo lige præcis sådan en udsigt. Sådan en dag som i dag. En typisk dansk sommer. Der er lidt hvide skyer, der er lidt mørke skyer, der er lidt solskin. Der er sejlbåde ude på vandet, og der er fuldstændig fred og ro. Og der er grønt, og der er smukt. Det er, som man siger, en lise for sjælen. Og selvom man har været her i 10 år, så er det præcis det samme hver eneste dag. Man står op og kigger ud og ser, om vandet er der, hvor det skal være, og terrænet ser ud, som det skal se ud. Og det er jo helt fantastisk livsbekræftende hver evig eneste dag. Og det er det samme, vores gæster de oplever. Man bliver aldrig træt af det. Aldrig nogensinde.
Jeg synes, jeg trængte til at komme her ovenpå og have mistet min mand, så derfor skulle jeg lige prøve det. Og det giver en ro, når man kommer her. Nu har jeg været alene. Jeg har været alene i 3 år nu, og kom her først sidste år, der startede jeg for et år siden. Ikke? Men det her, det er noget helt andet. Tisvilde Højskole er dejligt, men det her er noget andet. Her tager man så af folk på en anden måde. Der er ikke klikker. På en højskole, der er folk hurtige til at danne klikker. Du kan ikke sidde her. Vi holder lige den stol. Gør man ikke her. Her sætter du dig bare alle vejen. Så det er det, jeg kan lide ved at komme her. Og hvorfor skulle det så være Lysglimt? Ja, jeg havde fået det anbefalet. Og beliggenheden, det appellerede også meget til mig, når jeg gik ind og så på nettet. Ved havet. Havet, det giver en ro. Man kan sidde og filosofere over det, eller bare slappe af. Og så ved du, så bliver der ringet på gongongen, så er det tid til, du skal spise. Du skal ikke selv tænke på at lave mad, eller købe ind, vaske op. Alt er klaret for dig. Og noget meget mærkeligt, jeg har observeret, det er, at de første dage, så fik jeg en enorm træthed. Og det var jo kun for at fortælle, at min krop virkelig havde brug for det, at den var på overarbejde. Så den ro omkring mig har jo også gjort, at jeg er faldet lidt ned. Og det er det, jeg også skal prøve at bevare, når jeg kommer hjem i hverdagen. Og første gang jeg kom her, der blev jeg meget begejstret. Benny, han kom, og det var som, vi var alle sammen, vi fik alle sammen en ligesom kærlig velkomst. Og så kom jeg ind i dagligstuen her. Så var jeg fuldstændig solgt, da jeg stod i døren og kiggede ud. Og sagde, nej, sikke en udsigt. Så faldt jeg for det. Så drejer vi hovedet til venstre, kigger skråt bagud, kropsvridningen, ja, ret op. Rundt i ryggen og ret op. Og ned med hagen. Lysglimt kan for mænd gøre det, at de i sig finder ud af, at der er noget uden for hjemmets 4 vægge. Fordi hvis mænd er enlige, er de ikke meget for at komme ud fra deres små eller store huse, hvor de bor. Kom ud og opleve noget, få noget kultur, få noget kunst, se på, hvordan livet leves her i Nordsjælland. Det giver Lysglimt dem. Der er 2 sodavand, ikke? Tak. Det er rigtigt. Og hvad skal du have for det? En tiger. Hvis jeg har det. Det kan jeg så. Tak. Hvor skal vi sidde hen? Vi skal sidde her. Jeg har været i kirke for at bede for dine sønner. Så var du da ikke kommet hjem før til aftensmaden. Skal du se her? Så skal du ikke sige, at Det er en Karls. Karl, Ja, yes. Karls Special. er det mig? Det er dig. Men der skal stå Georg bagved. Det får du i morgen. Og det var godt. Det vi får ud af det, det er, at vi henholdsvis får en utrolig fin forplejning, nogle gode snakke. Man kommer ind i stuen, og man føler, man er velkommen, og alt kommer hinanden ved. Man bliver ikke sat i en krog, som jeg er vant til at blive sat i en krog, og der kan jeg bare sidde og tie stille. Her kan jeg få lov til at snakke. Og det har jeg haft meget, meget svært ved hele mit liv. Og det har jeg fundet den plads, hvor jeg åbner mig. Og det betyder meget for mig. Og heroppe, der har vi jo et pragtfuldt lys, som ikke fås mange andre steder, udover på Skagen. Og så får vi det pulveriserende liv, som er her i Gilleleje. Altså, jeg er bare så glad for Lysglimt.
atmosfæren og det hele. Så er det stedet opholdet. Det er simpelthen alle pengene der.